Hvem er så den vildeste altså person du nogensinde har lavet et projekt for overhovedet? For der er nogle tykker at tage, kan man sige. Ja, den, øh, man kan måske tage to, fordi det kan være at den ene af dem ikke er så kendt, og den anden øh, måske ja. er. Æm, men hvis vi starter med på den, øh, den danske front, så øh, så har jeg haft øh, en del projekter projektet nu sammen med Kristoffer sangeren herhjemmefra, ja. som også er, er gift nu med Cecilie, ja. øhm, og blev koblet med på et projekt igennem Huawei, igennem min gode øh, kammerat Morten Sabro, som sagde sådan, vil du med til, til Rusland? Vi skal filme Kristoffer til VM. Hmm. Du skal filme lidt på en telefon. Og så efterfølgende, da vi havde gjort det, så var det bare af. og vi, vi festede sammen, og det var min fødselsdag, og det var fantastisk. Øhm, men efterfølgende det, så skulle de giftes på det tidspunkt. Og der kontaktede Christoffer mig så, og så sagde jeg, hey, Jones, tak for sidste det, vi har lavet, og frem og tilbage, jeg har brug for en, en fotograf, en videograf til, til vores bryllup. Mm -hmm. øhm, og hvis man ikke kender Christoffer som andet end det, man ser ud af til, og måske kan tænke sig til, at nogle gange kan han være lidt kogig, eller nogle gange kan han være lidt, lidt hurtig og sådan, så han, han er han en af de mest betænksomme mennesker, jeg nogensinde har mødt. Mm. Altså han er, han er meget nede på jorden. Og i hans position skal han jo være på sådan der, fordi han er en entertainer, en, en performer. Men når vi står til hans bryllup, og vi filmede, det var mig, Morten Svane og Daniel Jensen, tre mand til det bryllup der. Vi startede kl. 7 om morgenen og var færdige kl. 3 om natten. Mm -hmm. Men når vi står klokken 6 om aftenen og er helt færdige, har filmet 17 taler og vi skulle lave deres bryllupsvideo og deres bryllupsbilleder, og han kommer over og siger, hey hvordan hvor ja. er det? Har I det godt? I, er I friske? Er I glade? der kommer man måske tænke sig til, at, at, der er andre, der bare tænker, at de er bare fotografer, de skal bare være med. Mm -hmm. Men jeg kan tydeligt huske det med, at han bare lige gik over, og lige tog ham på skulderen og sagde, du ved, er det godt, bliver det godt det her, har jeg det, har I det fedt? Det betyder sindssygt meget. Til hans eget bryllup, altså at have ja. det overskud, ikke? Og han havde det overskud, at han var glad og sådan noget, ikke? Og, og, det gav glæde for mig at kunne bidrage til det. Og det giver bare så meget, lige meget om du er i en position, hvor du har rigtig mange fans at se og ser og får lyttet til dig, eller om du er Kommer ned fra gaden, hvor jeg aldrig har mødt dig før, ikke? Mm. Øhm, og, og, og kunne lave det, og lave billeder til ham, til ham og Cecilie, der nu ligger på Instagram, nogle af dem, mange af dem er ikke blevet delt. Og en hel bryllupsvideo, som heller ikke er blevet delt. Ja. Altså, den er ikke findet nogen steder, og det er en af de bedste film, den jeg nogensinde har lavet sammen med Daniel og Morten. Ja. Altså, han holdt en fantastisk tale, og du ved, jeg fik gåsehud 10 gange, første gang, da jeg lyttede til den, ikke? Mm. Samtidig også med Cecilie, der også kiggede på ham. Og du ved... Selvom det ikke kommer ud, og, og man kan vise, se mig, og jeg har lavet alt det her. Så det minde, jeg har med ham for den dag, er sindssygt stærkt. Og, og det er det, som jeg også håber på, at, at folk ligesom kan, kan kunne forstå, når man arbejder sammen. Øhm, fordi han har den karakter, han har. Ikke? Mm. Øhm, så på den front har Christoffers bryllup samtidig at sige, det nok været det mest kendte, jeg har lavet. Mm. Og på den internationale front har der været en, øhm, en rapper ved navn Machine Gun Kelly, som lavede et uh, diss track til Eminem for et par år siden, yeah. som ramte over en halv milliard streams. Ja, yeah, yeah. det blev meget meget kendt. Ja, altså alle alle lyttede til det, ikke? og yeah. jeg har også snakket om den historie øh, øh, sammen med IQ Miller øh, på et et, et et tidspunkt. Men hvis man gør det meget kort, så blev jeg kontaktet en aften af en tyrkisk instruktør, som sagde, hey, you wanna shoot MTK-video? Jeg havde ingen idé om, hvad det var. Altså, HUS, M MGK, og så Machine Gun Kelly. Altså, helt random, en eller anden tyrkisk instruktør, der skriver til dig, vil du skyde for Machine Gun Kelly? Ja. Så, så du, du har ikke, altså, der har ikke været nogen grund til, hvor han har bare opdaget dig, random? Det var hende. Det var hende, der oh. havde opdaget det igennem Instagram. Øh, og havde set det, og så tænkte jeg, øh, ja, det vil jeg gerne. Eller, jeg ved det ikke. Eller, hvad skal jeg gøre? Hvor skal vi skyde det hen? Hvad, hvad er planen? Ja. Og hun endte med at booke en Airbnb på Frederiksberg. Sådan et kæmpe sted. Og jeg ringede til Morten Svane igen, der også var med ude sammen med Christophers Brøllup. Og ja. sagde, dude, der kommer en uh, verdensstjerne om 12 timer. Vi skal gøre et eller andet, fordi at det her det er en oplevelse, jeg ikke vil gå glip af. Ja. Fik lavet noget lys igennem mine kammerater derud. Og lige pludselig så ringer de ned på døren der. we here, we here. Og så går man ned, og så åbner man elevatordøren. Og så står han der, ikke? Ja, ja. Og det er jo, man kan sige, at han er en person som så mange andre men jeg har godt mærke, der var sådan lidt nærere på, i forhold til, hvordan er man inden for det miljø, mm -hmm. fordi det er lidt noget andet, at gå fra en dansk bryllupsvideo, til at, at snakke med en mand, hvor jeg ved, at det her rapmiljø, altså det, det er noget helt andet, end, end hvad vi ser herhjemme, yeah. og der er gang shooting, og der er mange stoffer involveret tit, og sådan noget, men, deres, men hans musik er også sindssygt god, um, og med lige pludselig skulle formidle, hvordan filmer jeg det her, hvordan gør jeg det, og hende, instruktøren, havde ikke styr på noget, og vi var nødt til at tage over. Mm -hmm. øhm, men vi var færdige klokken 6 om morgenen, der havde vi filmet den her musikvideo. Hele øh, natten? Ja. Åh, oh, øh, Og man skal hele tiden holde hovedet koldt, ikke? Ja. Yeah. Fordi de her mennesker her, de, de siger én ting, så vil de have noget andet, så vil de have noget tredje. Mm. Men vi havde en masse fede locations til dem. Han var, han, var meget, øh, han var meget inde i sin egen zone, men han var også ret flink faktisk. Og han var, han spurgte os også, hey boys, how you doing? Ja. Og der kom den igen. Han spurgte dem, hvordan jeg havde det. En mand, som har 2 milliarder streams, I don't know, mm -hmm. spørger en eller anden random dansker fra, fra København med, jeg kan ikke huske, om jeg havde afbladet hårdt, eller hvad jeg havde, og stadig spurgte ind til, hvordan at min, min dag havde været. Ja. Um, og da så vi havde sendt det materiale til ham, og han var færdig med det, øh, og jeg havde lavet sådan en montage af noget, nogle øh, videoclips, der så han det også og bedte mig om, du ved, hey, that looks cool, can, I, can you send it to me? Mm. Og så fik jeg sendt det til ham, og han lagde det op. Så bare det igen, at der var ikke langt fra 10, 20, 30, 40 millioner følgere, til en mand med ikke særlig mange følgere i forhold til ham. Mm. Men stadigvæk den der medmenneskelighed om, at vi laver det her sammen. Yeah. Øhm, så selvom jeg måske havde haft nogen, der var meget større end ham, eller lad os sige, man havde lavet en musikvideo med... Øh, hvem kunne ellers være en populær rapper? Osher eller et eller andet. Yeah. Men hvis han havde været en idiot over for mig, så havde jeg aldrig fortalt dig det her. Fordi så havde det ikke været en god oplevelse. Nej. Øhm, um, så Machine Gun Kelly og Kristoffer.